Skal jeg hjælpe dig med at lægge din klapvogn i bagagerummet? Ja, meget gerne. Hvad foregår der? Jeg kommer lige om et øjeblik, herre. De kan sagtens nå at strække benene lidt. Jeg har altså ikke tid til det her. Så. Pas på. Jeg er en rig dame. Hvorhen, frue? Klik. Jeg skal med Millicent hen til Fjolleritastis. Den klarer jeg. Vent lidt. Jeg troede, vi skulle til lufthavnen først. Millicent må ikke komme for sent. Okay. Det er okay. Det ligger sikkert på vejen. Lad os spørge GPS'en. På den igen. Bip. GPS, vær sød at føre os til Fjolleritastisk, tak. Okay. Beregner korteste rute til Fjolleritastisk. Fortsæt langs denne vej. 500 meter. Tak, GPS. GPS får os derhen på et øjeblik. Ja, det håber jeg da. Dyt. Nej. Millicent bliver køresyg. Hun må ikke kaste op på mit sæde. Om 5 meter, drej til venstre ad denne vej. Okay. Tror jeg nok. Til venstre. Wow. Eller var det højre? Jeg tror, det var højre. Jeg er ikke helt sikker. Wow! Lad os se, hvor den her vej fører os hen. Mille makroner, nu er vi jo faret vild. Vi er næsten fremme, Millicent. Vent. Jeg genkender den kebabmix. Drej til venstre her. Drej her. Okay. Ja! Nej. Det var forkert. Kom nu. Beklager. Okay, B.A.